Jeg hedder Claudia og arbejder i Fysiodanmark i Vejle. Har du brug for noget hjælp til at lave noget træning derhjemme, noget træning, der styrker din ryg, så er de næste kommende øvelser her et bud på, hvordan du kan gøre det derhjemme. Har du eventuelt købt vores tilbud i pakke 1, så har du med dig nogle redskaber her. Det er en lille blå elastik på den her måde. Så har du noget længere grøn elastik, som er en lidt hårdere form for elastiktype i forhold til den gule, som du også har, som er en lille smule lettere. Derudover så har du sådan et døranker her. Man kan sætte den fast i døren, lukke døren, og så binder du elastikken fast her og får et rigtig godt udgangspunkt for at kan trække din elastik. Men hvis du er med, så går vi i gang med de første øvelser her, som kan være god for din ryg. Det du også skal bruge, det er en stol. Ganske almindelig stol. Så den starter lige med at tage. Så, nu starter med at have stolen her, så kan stolen være et rigtig godt udgangspunkt for at bruge sig selv på en måske lidt aflastet måde. Så hvis vi lige starter med at lave en øvelse her, som er ganske opvarmende for ryggen også, så prøv en gang at sidde ret, sæt det fremme på stolen, og så altså få dig prioriteret, at du ruller dig lige så stille ned her mod dine lår, krummer lige så stille ned fra din ryg, og lad dig falde ned til jorden, så langt du kan komme ned her. Det kan være, at du lander på din lår, men det er rigtig fint. Herfra så prøver du at rulle dig selv op igen og rette dig op. Så du ruller altså nedad for at komme ned mod din lår, komme ned mod gulvet for at rulle dig op i den rette position igen. Og nu tager jeg 10-15 gentagelser her. Og så vil jeg anbefale dig, at du gør runden 2-3 gange. Så hvis vi lige prøver at fortsætte her, så har jeg nu gang i den fjerde gentagelse. Og mærker allerede nu, hvordan min krop den er en lille smule mere medgørlig, en lille smule mere smidig i det at arbejde ind over ryggen. Kommer rigtig godt op hver gang. Så tænk nu brystbenet ned mod kønsbenet. Runder fint i din ryg. Kommer ned. Måske strækker du armene lidt frem på gulvet også. For at gøre dig en lille smule længere på skulderen. Og ned igennem ryggen her, kommer ud. Kommer godt ned igen, kommer langt ud med armene. Få rullet dig pænt op. Træk skuldrene tilbage, hver gang du lige kommer op, så ryggen den bliver helt ret. Og ellers bare lad dig komme ned mod jorden igen. Så du får sådan en god bevægelse i din ryg af krumningens retning. Foroverbøjning her. Kommer frem med armene. Tag lige 2 gentagelser mere. Og så den sidste. Sørg nu for at komme rigtig godt op for hver gang, at du arbejder med øvelsen her. Så holder du en pause, og så prøver du at gøre det 2 sæt mere, så du altså ender op med at have de her 2-3 sæt af 10-15 gentagelser. Du kan eventuelt sætte mig på pause, eller så går jeg videre til øvelse nummer 2. Så, øvelse nummer 2, der fjerner jeg lige stolen, så jeg kommer ned og ligger på gulvet. Hernede fra, der arbejder jeg med et bækkenløft. Så lidt modsat af, hvad vi lige har gjort, nemlig en foroverbøjning, så prøver jeg nu at løfte mit bækken op, for at lave et lille svej, måske, eller i hvert fald arbejde den anden vej med ryggen. Så prøv at sænke stille og roligt ned igen. Sørg for at have parallelle fødder, svarende til cirka hoftebreddens afstand. Det samme med dine knæ, så knæ og tæer, de altid peger samme retning. Og så ellers tænk, gør dit bryst og din bryst og ryg bred hernede på gulvet. Og så ellers sørg for at løfte bækkenet herfra, spænd ballerne godt til og kom ned igen. Der er mange ting at huske på i sådan en øvelse her, men når du først kommer i gang og finder overskud til det, så kan det være en rigtig, rigtig god idé lige at trække navlen en lille smule indad, så du mærker, at du egentlig kommer til at spænde rigtig godt omkring det her. Den cirkulære del af vores midterparti af kroppen. Prøv at være opmærksom på, at du ikke kommer til at forcere dit tempo, men at du egentlig tager det ganske med ro, så musklerne lige får lov til at komme op og blive aktiveret på toppen her. Så du rigtig får brugt din lændrygsmuskulatur, dine baller, dine haser. Og sørger du lige for at trække navlen lidt ind, så er maven også en rigtig god medspiller til øvelsen her.
Så gældende ligesom før, så tager du de her 10-15 gentagelser, holder en god pause, og så gør du det 2-3 sæt, alt efter også, hvor du lige er i din træningsform og i din krop. Så nogle gange skal man være rigtig god til at lytte til sin krop, og andre gange må man godt lige give kroppen sådan en lille kærlig skub i den rigtige retning. Så, nu er jeg ikke helt med på antallet, men jeg har en fornemmelse af, at jeg ligger omkring 10. Så 10-15 gentagelser her. Fornemt. Du kan sætte mig på pause og lave de her flere runder igen, eller så går vi videre til næste øvelse igen. På den tredje øvelse her, der skal vi faktisk ned til bolden igen. Jeg skal bare lige op og have den her med. Eller ikke bolden, stolen. Her. Den lille stik kan nu bruges som en medhjælper i det her. Så du kommer ned og ligge igen. Måske var du dernede rent strategisk, havde taget din elastik med. Så tager du stolen og lægger den under dine fødder. Så tager du elastikken, sætter den lige omkring dine tær, forfoden, og så holder du ellers rigtig godt fat imellem dine ben. Nu skal du lave en mavebøjning, så nu må du rigtig godt tænke, at dit brystben skal ned mod dit kønsben, og elastikken hjælper dig faktisk lidt med at trække dig op, så du løfter op her for at sænke stille og roligt ned igen. Så for kort forsiden, læg en udånding, og lad elastikken guide dig lige så stille. Fordelen med at have elastikken med, det er selvfølgelig, at det bliver en lille smule mere skånsomt, men når du skal nedad heroppe, så har du faktisk en elastik, du skal trække en lille smule i for at komme tilbage. Det stimulerer din muskulatur rigtig godt. Så du løfter dig selv op, tænker mere forkortning herfra for at komme langt op, for at komme ned igen. Så vi løfter op, for at sænke ned igen. Samme princip om antallet af gentagelser som i de andre foregående øvelser er lige den. Så prøv en gang at arbejde de der 10-15 gentagelser. Hold en pause og lav de her 2-3 sæt. 2-3 runder. Og så vær rigtig meget opmærksom på, at vi stadigvæk tænker, jeg vil forkorte min forside her. Jeg vil have brystbenet tættere på mit kønsben, mere end at du vil løfte dig op ved at bruge dine hoftebøjer, så man hakker bevægelsen op. Det er ikke så effektivt. Så stille og roligt. Tag en sidste gentagelse. Sådan. Jeg håber, du fik fanget det derhjemme også. Om ikke andet, så hold en pause. Lav 2-3 sæt mere, og ellers så går vi videre til endnu en ny øvelse. Godt. Nu skal vi nemlig have fat i døreankeret, og så skal vi have fat i den lidt stærkere elastik, fordi nu begynder vi at involvere nu den noget større rygmuskulatur, og så der er vi ret stærke. Så nu prøver vi lige at sætte den her fat i døren. Jeg vil sætte den øverst op, så man virkelig har en trætretning, der går nedad. Sådan. Sætter elastikken fast. Bare lige ved at sætte igennem lykken her. Og så har jeg ellers min elastik. Herfra går jeg ned på knæ. Det kan være, at du har en lille pude eller et eller andet under dit knæ. Det kan være ganske godt. Prøv en gang at tænke dit brystben op. Dit skulderparti flot tilbage, så du ikke hænger frem, men virkelig får dig rettet rigtig godt op. Lige en let spændt mave. Og herfra, der tager vi armene ned forbi vores hofter og bremser elastikken på vejen tilbage her. Så træk rigtig godt tilbage ud for at bremse og komme op igen. Så der er rigtig, rigtig god kontakt med vores store rygmuskulatur. Samtidig med, at du har sandsynligt mærket det i dine skuldre og i dine arme. Effekten i den her elastiktræning, det er, at elastikken den vil rigtig gerne trække dig fremad. Og der prøver du at undgå at følge med, men bremse elastikken i stedet for med din kropsstyrke. Så prøv at spænde en lille smule op. Det er lige før, det kommer sig selv, men man kan godt lige stimulere dig og hjælpe dig lidt her.
Så træk ned forbi hoften. Bremse og hold igen. Træk ned forbi. Og igen gælder det sig, at vi laver 10-15 repetitioner. Holder en pause. Og laver de her 2-3 sæt. Der er vi de sidste 2 repetitioner. Tænker stadigvæk ret ryg. Brystet frem og ned der. Og holder en pause. Pause kan du også sætte mig på. Inden vi går videre til den næste øvelse, så kan du nå at lave de resterende sæt. Og ellers så glider vi lige så stille videre herfra. Næste øvelse. Tag den lettere elastik. Fordi nu skal jeg vende den op over hovedet. Og det sætter altså sine krav til, hvor stram den egentlig bør være, sådan en elastik her. Nu stiller vi os på midten af elastikken, cirka hoftebreddes afstand. Lad knæene følge tæernes retning, for det vi egentlig skal lave nu, det er en knæbøjning. Men samtidig med at vi laver den knæbøjning, så løfter vi armene op i det store V. Og så vil du kunne mærke, at der sker en rigtig, rigtig stor og flot aktivering omkring center af din krop. Så det er altså en fantastisk god øvelse i forhold til selvfølgelig at træne sine lår, sine baller og sine skulder. Men mærk, hvad der sker her lige omkring. Rigtig vigtig, god detalje. Så når du går ned her, så løfter du op for at sænke igen. Så du løfter op der og ned. Og i virkeligheden kan det godt være en lille smule svært. Prøv virkelig at komme ind og udfordre dig selv til at holde de der arme så strakte som muligt. Op over hovedet for at komme tilbage igen. Så vi løfter godt op, kommer samtidig godt ned i knæ, og tager de her 10-15 repetitioner. Nu tror jeg, er på 5. Så prøver vi lige at tage 5 mere. Åh, tænk dig rigtig langt. Tænk dig rigtig ret. Og så får de der arme der så langt op, som du føler, du kan. Så tager vi 2 mere. En mere. Sådan. Pause. En markant hårdere øvelse, fordi du får fat i flere muskelgrupper på en gang. Og det er mega effektivt, og det er rigtig god træning. Men hold en pause. Lav igen. De her 10-15 gentagelser. 2-3 runder. Jeg går videre med næste øvelse, så du kører ind den lige pause hver vej, og så hoppe videre, så du får lavet alle repetitionerne. Men ellers så vil jeg rykke en lille smule på dørankeret. Jeg kan godt tænke mig at få den lidt længere ned, så den kommer ud og er cirka brysthøjde i forhold til, hvor den sidder fast. Sådan. Næste øvelse her, der står man med siden til elastikken. Det vil sige, at trækretningen den kommer over fra siden. Når vi så strækker armene lige om lidt, så kommer der altså stort vægtstangspres, der går lige herind på vores mave og på vores lænderyg. Og fordi den kommer fra siden, så er det rigtig godt i forhold til at blive stærk i sin rotation. Så prøv en gang, tag armene frem foran dig. Stå solid og bredt på dine fødder. Sørg for, at knæene er lidt bøjet, og så prøver du herfra at tegne 8 taller i luften med dine arme og lidt måske også din krop. Så du virkelig mærker, uanset hvor du er i 8-tallet, at kroppen den er aktiv og at den arbejder rigtig godt her. Så du kommer flot rundt i de her 8-tals øjne oppefra og nedefra. Retter nu rigtig godt op. Den udgangsposition, vi står i, det er den udgangsposition, man bliver stærkere i. Så sørg for at stå rigtig fin ret. 4, 3, 2 og 1. Sådan. Nu har du gjort det med trækkraften fra den ene side, og den skal du også meget gerne have fra den anden side. Så vend dig om. Gentag øvelsen på den anden side her, så du også får lavet de
dine 8 taller med trækkraften eller trækretningen fra den anden side. Fordi det giver noget i forhold til forskelligheden i vores kropsrotation. Så det er rigtig vigtigt at få sig vendt rundt. Og når du så har lavet 10-15 gentagelser per side, så vil jeg få prioriteret, at du gør det måske 2 gange på hver side. Så det er i virkeligheden 4 sæt, du skal igennem her. Godt. Endelig fortsæt med god gejst. Og ellers så viser jeg nu den sidste øvelse i det her rygprogram. Der må du rigtig gerne tage den her lille blå elastik frem igen. Og så handler det stadigvæk om at bruge sin rotation, så vidt det er muligt her, for at arbejde rigtig godt. Det er ikke kun en armeøvelse, det næste her, men det er altså en øvelse, hvor du får roteret din krop. Så nu tager du din elastik op, så trækker du elastikken bagud, som om du spænder en bue her, og roterer med, så du egentlig prøver at åbne dit bryst og dreje over mod siden. Herfra vender du for at dreje den anden vej, så du hele tiden spænder buen, men sørg for at rotere din krop så meget som du kan. Så roter. Måske du endda kunne kigge efter din albue, for hver gang du kommer rundt her, så du får en rigtig god rotation i din krop. Jeg skal lige huske at give hinanden en lille smil. Det virker altid så dejligt. Vi tager her 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 og 1. Sådan. Og det er igen et koncept om at tage de her forholdsvis mange repetitioner, 10-15, hold en pause, og så gør du det 2-3 sæt. Så pøj med det hele, det var de rygøvelser, som vi lige på stående fod kunne anbefale dig til at lave derhjemme. Så rigtig, rigtig god fornøjelse, og tak herfra.